Det at tage på efterskole, det er en stor omvæltning. Det er en stor omvæltning, det at flytte hjemmefra og pludselig skal stå på egne ben. Men der er vi altså en stor gruppe voksne mennesker, lærere, som fra dag et er klar til at indlemme de unge mennesker i sådan en skole. Vi arrangerer alle mulige ryste sammen aktiviteter. Vi tager på ture, og der er faktisk ikke lagt pauser ind i den første uge, fordi det er så vigtigt, at man bliver en del af det her og kommer til at føle sig godt hjemme. Det er ikke særlig svært at flytte hjemmefra, når man kommer ud på en dejlig skole, hvor man straks falder til. Man er virkelig elsket af alle. Det er ligesom, at man kommer hjemmefra i en tryg lille familie, og så kommer du herud, og så møder du bare den her kæmpe familie. Så bare alle sammen med dine brødre og søstre, som bare holder af dig og hjælper dig. Og det er virkelig dejligt. Hvis man har hjemme her på skolen, så er alle også bare til at hjælpe en med at komme over det og få det bedre. Man er lige gode til at få hinanden ud fra værelserne over i hallen og lave noget aktivt sammen. Er det ikke bare nogen, der bare sidder derhjemme? Eller der sidder over på værelserne og så? Hjemme, ja. Noget af det, der er vigtigt også i starten, det er overskuelighed. At de lærer hinanden at kende først i de små grupper, dem de er kontaktholdt med. Senere bliver det klassen og holdene gang, de bor på. Og til sidst så får man også en fornemmelse af, at man er et stort fællesskab. Og med 136 elever, der er vi ikke flere, end at alle når at lære hinanden at kende. Og vi bliver en stor sammenhængende gruppe, et elevhold. Vi havde mange rystet sammen ture i starten, hvor vi rystede sammen med alle fra forskellige linjer af, og fra forskellige klassetrin og forskellige klasser bare generelt. Og det var også altså, der, man kom ud og mødte andre, ligesom sådan, altså, der begyndte man at føle, at man var en stor familie. Det ikke bare var nogen, man sådan skulle tilbringe sin hverdag med, hvor man bare skulle have det overstået, at det var nogen, man ligesom godt gad. Altså. Man havde lyst til at stoppe om morgenen og tage den nye dag. Ja, i stedet for det bare var gråvejr det hele. Ja. Alle elever får også tildelt en kontaktlærer. Og kontaktlærer, det er en, som har kontakt mellem elev og hjem. Et bindeled. Og det er der, man altid kan gå hen, uanset om man skal have hjælp til at vaske tøj, eller man har hjemve, eller man savner sin hund. Så kan man altid få hjælp hos sin kontaktlærer, og vi er der. I døgndrift, jo.